Der er Anton og Andrea inde ved Henrik nu. Og så har vi også en lille klumpfisk, der hedder Hamlet. Den svømmer op i toppen der. Og den lille Hamlet, han er faktisk her fra Danmark. Han kommer ned fra Hanstholm af. For klumpfisk, det er nemlig sådan en sommergæst her i Danmark. Når havtemperaturen den kommer op på 15 grader, så er det altså varmt nok til, at man kan se klumpfisk her også. Ja, og det jeg har med ned til det ved fodret her, det er nok noget skuffet her. Det er kogte blåbuslinger. Vi varierer meget med første kvinder. I eftermiddag, så skal de have blæksprutter. Vi giver dem rå rejer, der piller og det. De må endelig ikke få noget andet. Med skal eller med ben på. Det er simpelthen ikke for noget. Det er jo en meget sjov måde, klumpfisken spiser på. Når vi kan se, så sætter jeg først frem i hårdt hen foran munden på det. Så suger de maden inde. De danner sådan et vakuum. Det føles altså ligesom man forestiller sig, at